Hej med jer, så nåede vi dag 5 i min manuskriptforfatter challenge på denne dejlige fredag. Jeg har en lang dag foran mig og har været tidligt oppe, og derfor gør jeg lidt noget andet i dag, og så har jeg tænkt, at I skulle følge med i min morgenkafferutine i stedet for. Så dagens opgave, fordi jeg har meget sådan en back-to-back dag, bliver, at jeg simpelthen sætter barren så lavt, at alle kan hoppe over den. Så dagens opgave, det bliver, at jeg skal tilmelde mig Danske Dramatikere. Det er et forbund, jeg er medlem af. Deres prisfest. Det har jeg udskudt meget længe, fordi så får jeg alle mulige tanker om, at jeg ikke ved, hvem jeg skal være sammen med. Jeg tænker nu, hvis der ikke er nogen, der har lyst til at snakke med en, eller om jeg virkelig har lige så meget lov til at være der, som alle andre har, fordi jeg er jo helt ny i alt det her. Og det ved jeg jo godt er totalt bullshit-tanker, og det plejer også at være rigtig hyggeligt til sådan nogle arrangementer, når man først er afsted, og der er mange andre, der har det på præcis samme måde som mig. Så det er bare at tage sig sammen og klemme ballerne sammen og melde sig til. Og så er jeg sikker på, at det bliver pisse fedt. Hvis nu at jeg alligevel har lidt overskud til at nå noget mere, så vil jeg også gerne melde mig ind i det, der hedder WIFT, Women in Film and Television. Så det bliver simpelthen dagens opgaver.